Videnskaben oplyser os. Den fortæller os ikke, hvordan vi skal handle. Forskere over hele verden har i mange år studeret de mange aspekter af klimaforandringerne og forsøgt at forstå, hvor stor en del af forandringerne, der er menneskeskabte. Global opvarmning betyder, at den gennemsnitlige temperatur på jordens overflade stiger, og dermed forandrer klimaet sig. Ved klimaet forstår vi det langsigtede vejrmønster. Global opvarmning medfører, at dette mønster forandrer sig. Forandringerne påvirker mennesket og naturen på mange måder. Flere ekstreme vejrbegivenheder finder sted, såsom hedebølger og øget nedbør. Og de vil sandsynligvis finde sted oftere i fremtiden. Ligeledes smelter mere is, og derfor stiger havets overflade. Millioner af mennesker er i fare, fordi havet stiger, og fordi vejret er ekstremt. Fattige mennesker i fattige lande er mest udsatte. De er ofte afhængige af traditionelle levemåder. Nogle planter og dyr kan ikke tilpasse sig forandringerne. Nogle steder vil folk blive tvunget til at finde et andet sted at bo, på grund af tørke og oversvømmelser. Mange mennesker i relativt kolde lande foretrækker et varmere klima og vil nyde gavn af det. Udgifterne til opvarmning af huse vil falde. I områder med tilstrækkelig vand og næring vil afgrøder give bedre udbytte i takt med, at temperaturen stiger og væksttiderne bliver længere. Også skovbrug vil have gavn af, at træerne vokser hurtigere. Opvarmningen vil ligeledes gavne folks helbred i nogle områder. Atmosfæren indeholder drivhusgasser. De kaldes sådan, fordi de fungerer som taget på et drivhus. De holder på varmen og holder vores planet varm ved stabile temperaturer. Balancen mellem den energi, der kommer fra solen, og energien, der forlader jorden, er nøje afstemt. Menneskeskabte drivhusgasser ændrer denne balance. Mere varme indfanges, og jorden bliver varmere. Den vigtigste drivhusgas, som mennesket producerer, er CO2. Brugen af fossile brændstoffer, som olie og kul, er den vigtigste kilde, og på grund af menneskelig aktivitet er koncentrationen af CO2 steget med 1/3. Størstedelen af den globale opvarmning, der er observeret siden 1950, skyldes menneskeskabte drivhusgasser. Forskere mener nu, at det er højst usandsynligt, at opvarmningen udelukkende er en naturlig variation i klimasystemet. Når først CO2 udledes i luften, forsvinder det ikke. Noget af det vil blive i atmosfæren i tusinder af år, og vil fortsat forårsage opvarmning. Denne opvarmning spredes gennem havenes vandmasser og forårsager yderligere havspejlstigninger, der vil vare i hundreder af år. Hvis udledningen af drivhusgasser fortsætter på det nuværende niveau, uden yderligere politiske tiltag, har verden kurs mod en opvarmning på mere end 4 grader Celsius. De negative konsekvenser vil øges. Nogle forandringsprocesser i klimaet finder sted i løbet af ganske få år, mens andre,
som for eksempel når indlandsisen smelter, kan tage århundreder. Alle lande bliver nødt til at tilpasse sig fremtidige klimaforandringer, og nogen vil ikke fuldt være i stand til at tackle problemerne. Klimaforandringernes konsekvenser varierer meget afhængigt af lokale forhold. For temperaturstigninger mellem 1 til 3,5 grader vil nogle forandringer være positive nogle steder og negative andre steder. De negative konsekvenser er værst i tropiske, subtropiske og polare områder, mens positive konsekvenser er mere almindelige i tempererede områder. Fra 2,5 grader er der stigende sandsynlighed for, at alle regioner vil opleve faldende nettoindtægter eller stigende nettoudgifter. Ved 4,5 grader kan de globale økonomiske omkostninger blive lige fra 1-5% af det globale bruttonationalprodukt, med større procenttal i udviklingslandene. Generelt betragtet vil de positive konsekvenser forekomme hyppigst i industrialiserede lande. Disse lande har som oftest råd til den nødvendige tilpasning. Men fattige lande vil have brug for økonomisk støtte. I Afrika skønnes mellem 75 og 250 millioner mennesker at blive påvirket af tiltagende vandmangel inden 2020. Høstudbyttet for afgrøder, der er afhængige af vand, kan blive halveret i nogle afrikanske lande, og vandmangel vil forårsage yderligere klimaforandringer. Ved slutningen af det 21. århundrede risikerer store befolkninger, der bor ved lavtliggende kystområder, at blive stærkt påvirket af, at havoverfladen stiger yderligere. I Central-, Sydøst- og Sydøstasien vil mindre ferskvand være tilgængeligt. Tæt befolkede kæmpe deltaer vil være de mest udsatte på grund af tiltagende oversvømmelser. Hastig vækst i byer, industrier og økonomier øger presset på de naturlige ressourcer og miljøet og skønnes at blive værre i takt med klimaforandringerne. I områder med rigt dyreliv og bevoksning, såsom Great Barrier Reef og Wet Tropics i Queensland, forudses et betydeligt tab af biodiversitet inden 2020. I 2030 forventes problemer med vandforsyningssikkerheden i det sydlige og østlige Australien, og i Northland og nogle østlige regioner af New Zealand. I Europa hører forhøjet risiko for skybrud, kystoversvømmelser og erodering til blandt de negative konsekvenser. I bjergeområder vil gletsjere trække sig tilbage. I det sydlige Europa skønnes højere temperaturer og tørke at formindske vandreserverne, vandkraftværkernes energiproduktion, turismen om sommeren og afgrødernes udbytte. Ved midten af dette århundrede i Latinamerika skønnes de tropiske skove i det østlige Amazonas gradvist at blive erstattet af savanne. Med andre ord færre træer og mere græs, på grund af højere temperaturer og mindre fugtighed i jorden. Smeltende gletsjere kan forårsage vandmangel, og frugtbarheden af nogle vigtige afgrøder og husdyr skønnes at aftage. Byer i Nordamerika, der allerede oplever varmebølger, forventes at stå over for flere varmebølger af større intensitet og varighed i dette århundrede, med mulighed for negative helbredsvirkninger. Kystnære samfund og bosteder vil blive sat under stigende pres fra klimaforandringernes indvirkninger. I Arktis sker klimaforandringerne hurtigere end noget